Brugere fra lokalområdet, sommerhusejere og campinggæster var mødt talstærkt frem, da man lørdag lavede workshop om Ålbæk Strandpark. Og Martin og Maj-Britt Vestergaard fra Ålbæk Limfjords Camping og Vandland lagde telt, kaffe og rundstykker til. Målet var at få nye idéer og input på bordet til en begrundet ansøgning hos flere fonde om midler til en revitalisering af Ålbæk Strand. Til at hjælpe med at holde trådene havde man allieret sig med folk fra kommunen, turistcentret og konsulentfirmaet Bascon fra Aarhus, så spørgsmål om idéer kunne afklares eller undersøges hurtigt. Og idéerne var der mange af, lige fra genopretning af stisystemer fra Ålbæk til Rødding og til fugleudsigtstårne. Og det var en glad Maj-Britt Vestergaard, der så imod her på en solbeskinnet, men temmelig blæsende dag. Der er jo champagnebrus på bølgerne hernede. Hvad er det for en fornemmelse, I har med projektet herude? Jamen, det kan man faktisk godt lidt sige, at i dag det har været det her med at skulle lade champagneproppen springe på noget, vi har arbejdet på i efterhånden rigtig lang tid. Vi startede med at snakke om udviklingen nede ved Ålbæk Strand. Det startede vi med, da Lime de startede med landsbyudvikling. Der var vi en gruppe, der var meget interesseret i Ålbæk Strand. Og så er vi ligesom blevet, så det vi snakkede i de sidste 3 år, der har vi snakket rigtig intensivt og har fået tegnet, hvad vi mente, der kunne være buden på et Ålbæk Strandpark, sammen med kommunen og kommunens udviklingsafdeling. I dag er det jo workshoppen, hvor vi skal have idéerne på bordet, og hvor, hvor vi skal se ad, om vi kan finde det, der skal adskille Ålbæk Strandpark fra alle mulige andre strande i Danmark. Og finde det unikke og få dyrket det. Så det er det, dagen den er gået med, og alle har været velkommen, og alle har været input, og vi har en rigtig god dag, og folk har masser af energi og godt humør, de mødt op med. Ålbæk Strand i Vestsalling har fået lovning på 125.000 kroner fra Realdania og et tilsvarende beløb fra Landsbyudvalget til at revitalisere området. Og til at hjælpe med at udforme projektskitserne har de fået hjælp fra konsulentfirmaet Bascon. Og vi fra Bascon, vi skal ind og hjælpe med at få stykket det her projekt rigtigt sammen i forhold til, at vi skal bruge vores skitseforslag til at søge stedet tæller en kampagne, som Realdania de har kommet med. Og en af de ting, som Realdania vægter højt i forhold til deres projekter, det er, at man får det her får projektet forankret lokalt. At der er noget inddragelse af borgerne og noget både medansvar, men også noget en god energi og ånd omkring projektet. Fordi uden de her lokale aktører, ildsjæle og brugerne af stedet, så vil det ikke blive så godt et projekt. Det, der er kommet frem i dag, jamen det er rigtig mange gode inputs til det, vi skal bruge i vores videre arbejde. Det er for eksempel, for at se det sådan lidt mere bredt, nogle stisystemer, forbindelser, så man kan komme fra både Spøtrup, Lime og Rødding her til området. Det handler om at få, der har været indsamling, der er lotteri i dag i forhold til indsamling til den nye badeponton. Der mangles lidt penge, der er blevet indsamlet rigtig mange, men få en badeponton ud med vippe, så der er noget mere aktivitet, så der er mere, der kan trække folk til. Der er en i forhold til det gamle fiskeleje, som er et rigtig fint sted, og man ønsker bevares, som ønsker at blive bevaret, så kunne det være rigtig fint, hvis man havde mulighed for at kunne lave en lille jollehavn, sådan at man rent faktisk som både lokal, men også turist, kunne fiske, have sin jolle med og bo i området. Dagen i dag er jo også en åben campingdag. Hvad er det, der bliver præsenteret i dag? Jamen, vi har jo simpelthen haft hele paletten ud i dag, for det altså, vi har også indsamling til hospitalsklovnen den her weekend, og det er et samarbejde, vi har med fire af kommunens øvrige campingpladser. Det var jo egentlig det, som den her weekend skulle have været brugt til, men vi skal jo også have tegnet det her områdeudvikling. Så det kom oveni, så vi blev enige om, at det må skabe noget synergi, det her med, at vi skal, altså, at der er flere projekter på én gang. Og lige pludselig så har vi bare en dag, der er smækfyldt med gode aktiviteter og glade mennesker. I eftermiddag der er de rullende biologer repræsenteret med alt, hvad det medfører af super fed Limfjords fortælling og naturformidling. Det er bedejsten. Har man lige hørt nogen af jer, der har stødt på det udtryk før?
Masser af gange. Du har? Ja, det er nærmest lokalt, ikke det? Jo, det er nemlig ekstremt lokalt, men kender du historien bag? Overhovedet. Ja. Det gør jeg, det gjorde jeg heller ikke, og det var sådan, når folk kommer og spurgte, hvorfor hedder det en sebedejsten? Altså, fordi at den er så sebedejlig. nej, det er ikke helt derfor. Men så en af mine kollegaer, som var oppe og arbejde på Limfjordsmuseet her sidste år, hun søgte rent faktisk på det, og hun fandt efter 2 timers, hvor jeg brokkede mig lidt over, at hun ikke lavede noget fornuftigt ud over at sidde på internettet, så fandt hun faktisk frem til, hvad det egentlig er, det her sebedejsten, de kommer fra. Og det er fordi, der engang var en mægtig gud, jeg tror det var i græsk mytologi, eller dernede omkring i hvert fald, der hed Zebedæus. Og ligesom alle andre græske guder, så synes han jo, at noget af det smukkeste i verden, det er menneskekvinder. Så han gik jo ned og fandt sig en kæreste nede på jorden og fik børn med hende, 8 børn alt i alt. Men fordi han var jo tordengud, så ville han gerne beskytte sine børn mod at blive ramt af lynet og hans uvær. Så derfor der gav han sine 8 børn de her sten her, der er formet på den her måde. Og de skulle så beskytte hans børn mod tordenvær. Og dem kaldte man så Zebedejsten, opkaldt efter tordenguden Zebedæus. Der er så også nogen, der kalder dem tordensten, og det er lidt den samme historie, fordi man siger, at der hvor lynet slår ned i vandet, lige der vil sandet, det vil smelte sammen til en hård sten, der vil have det her aftryk. Og hvis man tager de her tordensten og lægger i vindueskarmen, så vil lynet aldrig nogensinde slå ned der, hvor de er i den side af huset. Og så er ballingspejderne og rødingspejderne, de er dernede og hjælper med at lave snebrød og pølser. Så man kan sige, at der er massiv lokal opbakning, og vi har kun mødt villige hænder til at ville tage fast, så, så det har bare været en positiv oplevelse hele vejen igennem. Så det er bare skønt. Så sæsonen den tegner fint? Jamen, ved du hvad, det kan ikke være blevet skudt i gang på en bedre måde.